om det er, vel? Du er ikke færdig allerede. Du er lidt tøs. Det faste arbejde, vel? Ja, jeg sad og gjorde det i går også. Lige så gad jeg ikke mere, for jeg sad bare og blev med at... Altså, man kan lige stikke hovedet ned i skolen, så kan man altid slikke nogen, de andre måske. Jamen, der var ikke noget på fingeren. Sådan, god finger. Jeg vil gerne have, for jeg er så lille. Øh, nu er det en, der får tårskravl i hår. Jeg synes bare, hun ser så sød ud. Hun har sådan en lille uskyldig hoved. Ja. Det er nok, fordi man også har kigget så meget på hende. Jeg synes simpelthen, hun ser så sød ud. Jamen, han havde gået for det, hvad det var, ikke så? Ja, ja. Det er bare med at få kørt inden. Hun har set så brød, han er. Hun har set hans fødder, ikke også? Åh, hun får ikke fået fod op i. Godt, Bent, hør. Du sidder der og fodrer her. Du ser, hvad Thomas er. Hun er væk. Lidt luksusdyr. Hvorfor skal du også stå sådan?